Et lille resume. Det er ligesom jeg husker fra aviserne, når man fulgte med i den fortsatte roman osv. Jeg fortalte sidste gang om det ene af de tre store fund, der er gjort i de århundreder, vi lige har forladt. Og det, der drejer sig af håndskrifter fra antikken, er betydningen for, kan man sige, vores kultur. Og det fund, det her drejer sig om, det var det fund, der blev gjort fra 1947 til 56 sådan successivt, og inden der dukkede yderligere et håndskrift op i forbindelse med seksdageskrigen i 1967. At disse tekster alle sammen er fundet ved det nordvestre hjørne, kan man sige, af det Døde Hav, og at de alle sammen er skrevet på ruller, og at de omfatter en cirka 800 tekster, hvor der er skellige dubletter, navne inden for de bibelske tekster. Og går man nu til selve teksterne, og nu sætter jeg så ind i noget nyt, så vil jeg lige oprisse, at man kan dele dem i fire større grupper, såkaldte bibeltekster, og det vil efter vores opfattelse i det gamle testamente, plus nogle såkaldte apokryfer. Dertil så kommer så, kan man sige, den menigheds- eller den dødehavsgruppe, som man nok snarere bør kalde dem, dens egne frembringelser i forbindelse med enten med studiet af Bibelen, eller deres liv, eller deres håb til deres liv. Og de 800 tekster kan man dele så nogenlunde, at der er eller har været ca. 200 bibeltekster, og en yderligere en fjerdedel på ca. 200 har været deres, kan man sige, kommentarer, opfattelser, tolkninger af disse bibeltekster. Men dertil kommer så yderligere et par grupper. Det er nogle bestemmelser om, hvordan livet skal være for de folk, der tilslutter sig denne gruppe. Og også nogle beskrivelser om, hvordan, hvilke forhåbninger de stiller sig til fremtiden og til tidernes ende. Og dertil kommer så også nogle liturgiske tekster, nogle meget, meget smukke hymner, hvor, som minder mig om de gammeltestamentlige Davids salmer. En eneste af disse tekster kendte vi i forvejen. Dertil kommer så en ganske lille gruppe tekster. Det er nogen, der rummer horoskoper, en gruppe, der rummer horoskoper, breve og små notitser. Og alt dette vil I kunne finde i to komplette oversættelser. Den her vil jeg nok anbefale mest. Den er en mand, der hedder Geza Vermes, og den hedder The Complete Dead Sea Scrolls in English. Der er den fordel, at den er blevet til gennem årene til at begynde med at udsende Vermes, den kun med sådan et udvalg. Og efterhånden, da man i 1991 fik adgang til alle teksterne, så blev den så nær komplet, som den tænkes kan. Den anden, som også udmærker, men dog har måske en skavank, det er Florentino Garcia Martinez. Det hedder Dead Sea Scrolls Translated. Og det er også rigtigt, men den engelske oversættelse her er i grunden oversættelse fra spansk. Og da de ikke er skrevet på spansk, disse her dødehavsskrifter, så kan jeg godt se, så har vi den til dels på anden hånd. Det er nu ikke så slemt, som man skulle tro. Det er ham, jeg kender Martinez, og jeg kender også ham, der har oversat, som siger, det spanske, som han er selv en fortrinlig hebraist. Han kunne lige godt have oversat det direkte fra hebraisk til engelsk. Men altså, det er de der to. Og ellers så kan det, jeg synes, man kan nøjes med, det er dem, som jeg har oversat, og hvor jeg har taget de vigtigste af teksterne. Det vil sige, jeg har dog ikke taget bibelteksterne, fordi vi jo sådan set har dem i forvejen. Og dog vil jeg lige starte med at sige lidt om dem. Det drejer sig om forholdet til den allerede kendte bibeltekst. Når jeg nu taler om bibeltekst, så er det, kan man sige, jødernes bibel. Det er det, der rummer det, vi nu kalder for det gamle testamente, plus nogle af de gamle testamentlige apokryfer. Jeg fortalte sidst, at det ældste håndskrift til det gamle testamente, det ældste komplette, det var indtil fund af dødehavsskrifterne,
det var det såkaldte, jeg engang hed Lenin, det hed engang Sankt Petersborg håndskriftet, og så hed det i nogle år Leningrad håndskriftet, nu hedder det igen Sankt Petersborg håndskriftet, nummer 2A. Og det er, som det står, afskrevet eller kopieret i år 938 efter den hellige stads ødelæggelse, det vil sige i 1008. 1008, ja, det var dengang trænlampen knap nok var opfundet her. Men, ja, det skal jeg ikke kunne sige, men, men når jeg siger, ja, at den ældste tekst, som vi kender, der er blevet til her i Norden, som vi med sikkerhed ved, er den såkaldte Dalby-bog. De fire evangelier er kopieret på latin og opkaldt efter den kirke, den blev fundet i Dalby i Skåne, ligger på, i det Kongelige Bibliotek nu, at den er fra omkring år 1100, så kan I godt se, at der må være gået, der kan være sket noget med en tekst fra der bliver til, og så op til omkring år 1000, altså 1008 med den hebraiske. Det kan vi for eksempel se med den latinske tekst der i Dalbybogen, at der er sket en vis udvikling, siden denne tekst første gang blev oversat til latin af Jeronimus omkring 400. Og det er netop spændende. Nu, vi, nu har nogle tekster, der er betydeligt ældre end dette håndskrift fra 1008. Det er særdeles godt håndskrift. Det ligger til grund for den oversættelse, som, som vi fik autoriseret for nogle få år siden i 1992. Men det er jo ikke den første tekst. Alt det andet forinden, det har vi bare ikke haft kendskab til, bortset fra nogle få stumper. Men pludselig så får man så nogle håndskrifter, der er betydeligt ældre. Hidtil havde det ældste, vi havde af det gamle testamente, været oversættelser. For eksempel Jeronimus' latinske oversættelse fra omkring år 400. Men den allerældste, det var den græske oversættelse. Den går tit under navnet Septuaginta, eller også de 70'ens 20 oversættelser, fordi der er en smuk legende, men ganske givet blot en legende, som vil fortælle, at det var 70, muligvis 72 jøder, der sad hver for sig, oversatte denne tekst til græsk, og da de kom sammen og mødtes, så opdagede de, alle 70 oversættelser var aldeles ens. Jeg må sige, at det var, jeg sad jo selv i oversættergruppen for vores bibeloversættelse, hvor vi var 5, og vi opnåede altså ikke det under der, men tiderne er altså også anderledes. Tiderne er også anderledes nu. Men disse græske håndskrifter, denne græske oversættelse, må jeg ellers sige, det er den, der i alt væsentligt har dannet grundlag for den kirkelige, altså den kristne tradition, så langt vi kan finde den. Og den afviger faktisk nogle steder fra den hebraiske tekst. I reformationstiden, altså på Luthers og Calvins tid, hvor man jo adlød det gamle råb tilbage til kilderne. Det var så noget, der lød fra renæssancen, at nu ville man tilbage til kilderne, til urtiden, så godt man nu kunne. Ja, der kom også Luther og Calvin under pres. Ikke fordi de ikke kunne disse tekster, men der måtte de jo faktisk gøre et valg og fravælge det, man før havde bygget på, nemlig de græske oversættelser eller de latinske oversættelser. Den katolske kirke fortsatte uændret med sin latinske oversættelse. Men de protestantiske, de forlod nu disse oversættelser og skulle så til at oversætte fra hebraisk. Men hvilke håndskrifter havde de? Ganske, ganske få. Og det var alt sammen nogen, der var overleveret i den jødiske synagoge. Altså det, man kalder for synagogeteksten. I 1864 var der en dansk præst i Husum, der ikke ville, der efter afståelsen af Slesvig ikke ville aflægge ed til den preussiske konge, og han kom her til kongeriget og slog sig ned her i Odense nogle år og oversatte forskellige tekster fra kirkefædrene, og der kommer han med et lille hjertesuk, som hvis han havde skrevet i dag, nok ville have formuleret lidt anderledes. Men jeg tager det som udgangspunkt for det følgende. Han skriver,
gad vide, han hed P.W. Christensen med CH. Han oversatte dengang noget, det hed de apostolske fædre. Og der skriver han i foråret, gad vide, om ikke vore fromme reformatoriske fædre, og dermed tænker han på Luther og Calvin, gad vide ikke, om vore fromme reformatoriske fædre gjorde en fejl, da de erstattede de fromme græske kirkefædres bibel med de ugudelige jøders. Ja, det skrev han, og det er også derfor, jeg citerer det. Men han havde for så vidt ret i det, at der blev nok begået en fejl. Og det bliver nok den næste generation, der skal arbejde med de tekster. Hvorfor blev der gjort en fejl? Jo, for man kunne tydeligt se, at der er skillige steder, navnlig i profetierne om Messias' komme, om de sidste tider og sådan noget, der er der faktisk en forskel mellem den græske oversættelse og så den hebraiske tekst. Eller rettere, det var der. For noget af det spændende, blev gjort ved fundet ved Qumran, det var dette, at man opdagede, at der var for eksempel to former for Esajas tekst. Jeg fortalte om den lange tekst, A-teksten, og den noget kortere B-teksten, kortere fordi den simpelthen ikke er så komplet. Og der viser det sig, at meget af det, som man før fik skyld for, det kendte man jo kun i den græske oversættelse, det var sikkert noget, der var kommet til i den græske oversættelse, det havde man nu her på hebraisk, svarende dertil. Det betyder, svarende til det, vi havde i den græske, det betyder, at nogle af de steder, hvor der før i vores danske oversættelse, sådan beskedent har stået en fodnote inde i det gamle testamente, her følger vores oversættelse den græske tekst. Altså underforstået, her forlader vi den hebraiske, og her følger vi den græske. Det kan man altså godt spare sig nu, for man, eller ikke man vil gøre det, men man kan så simpelthen bare sige, her har vi nu også en græsk bevidnelse. Det spiller ikke så stor rolle, og dog så viser det sig, at der er ganske god og fast grund under disse oversættelser. Når man så stiller et andet spørgsmål, og det kommer gerne sådan meget naivt, det er det der, jamen er der ikke sket mange bevidste forandringer? Altså sådan lidt i retning af, at der kom til at stå det modsatte, hvad der stod engang. Det er noget, jeg samtidig kommer ud for et spørgsmål. Det kan jeg altså godt sige, altså sådan overleverer sådan en tekst heller ikke. Bevares. Det kan ske det, at der sker direkte fejl, altså man glemmer en linje, men det kan man jo ret hurtigt. At springe over en linje. Jeg husker i min skoletid i Viborg, hvor når vi havde været, måske været ikke så artige, som vi burde, så blev vi gerne sat til at afskrive Ebbe Skammelsen med, jeg tror, 22 vers. Og der var det jo fristende bevidst at springe over et eller andet. Men man kom også til at springe noget over alligevel. Men her, der kan man net erstatte det ved andre tekster. Nej, der hvor man kunne sige, det er der sket bevidste ændringer, der må man sige, det ser der ikke ud til der. Et ej kan være erstattet af et ikke, eller noget tilsvarende ja i stedet for jo eller sådan nogle ting. Og der sker altså også, kan man sige, mindre ændringer det. Men det er altså dette, at I må huske på, at disse tekster jo altid har været under kontrol. Og nu skal jeg komme lidt ind på kontrollen, for vi kender lidt til nogle bestemte familier, der i 700-tallet sad og afskrev disse tekster. Når de havde afskrevet, det var nogle jødiske familier op ved Genesrets sø og Tiberias sø. Når de havde afskrevet hele teksten, så blev samtlige bogstaver til det vi kalder for det gamle testamente, talt. Og var det bogstav for meget eller bogstav for lidt, så blev det hele revideret en gang til. Nu kunne man jo komme til at skrive et forkert bogstav, men også det blev der taget højde for. Så det er en meget, meget fin og stærk tradition med disse ting. Men vi manglede bare alle disse håndskrifter helt op til år 1008 næsten der. Og så kommer disse tekster her. Hvor gamle er de? Bibelteksterne er de væsentligt ældste af de tekster, der blev fundet ved Qumran. Efter min opfattelse er ingen af bibelteksterne blevet til ude ved Qumran. Jeg kunne snarere forestille mig,
at de er blevet til inde i Jerusalem, eller måske et andet bycentrum, hvor det snarere egnede sig til en større afskrivningsaktivitet. Og det hænger lidt sammen med deres alder. De er temmelig gamle, måske endda nogen helt tilbage til 250 før Kristus. Og de yngste af dem, så vidt jeg har kunnet finde frem til, de er ikke efter år 150 før Kristus. Det vil altså sige, at de er blevet til inden for det cirka 100 år, men de yngste af dem, de er blevet til før 150. Og nu kommer jeg så ind på, jeg fortalte om de mønter, der var fundet derude. Og disse mønter, de kan jo dateres, og de sætter ind mønterne med omkring 140. Nu kan jo folk have haft lidt på kistebunden, da de drog det ud, og havde haft nogle gamle penge med. Det kan også godt være, at de ældste de er gået tabt, men de sætter faktisk først ind med 140'erne. Og så tror jeg, det fortalte, at så fortsætter det op til, begyndelsen af 30'erne før Kristus, og så er der et stort spring på 30 år, og så kommer der mønter igen. Det er det sidste afspejler nok aktiviteten derude. Og jeg skal senere komme ind på at sige, hvem der måske i grunden har opholdt sig derude, eller hvor håndskrifterne stammer fra. Men det kommer jeg lige straks til nu. Men også min tanke det er den, at disse bibelhåndskrifter er blevet til et andet sted. Vi har ikke egentlige, kan man sige, historiske fremstillinger af disse folk, af dem selv derude fra Qumran. Vi må regne os til indirekte, og det gør vi gennem de regler og bestemmelser, som de er efterladt sig, og også enkelte andre ting. Jeg vil godt lige tage fat på dem, inden jeg tager fat på bibelkommentaren, fordi bibelkommentaren hænger nøje sammen med det, vi kan læse ud af dem, der har opholdt sig derude. Hovedvidne der, det er den tekst, og I får med vilje først teksterne, når jeg er færdig med at sige noget om dem, for ellers så vil I bare, det er jo ikke nogen læseklub det her, så vil I jo bare sidde og studere det i stedet for. Det er bedre for, det er som introduktion. Så er jeg også den klogeste så længe. Det er den, der hedder Sekthåndbogen. Den hedder Sekthåndbogen. Og Sekthåndbogen har måske fået lidt skævt navn allerede. En sekt, det er straks noget, det betyder, at det er sådan skåret lidt ud. Det er bare sådan en del, man lægger vægt på, ikke en helhed og sådan noget. Men i dag tror jeg nok, hvis man skulle starte forfra, så vil man sige, at der fandtes ikke på det tidspunkt en, kan man sige, en standard jødedom, en normal jødedom. De kunne for så vidt alle sammen være, alle disse grupperinger, som vi har, de kunne for så vidt alle sammen være standard eller normal jødedommen. Eller vi kan også sige, at de var alle sammen grupperinger, der var indbyrdes uenige og havde vel hver deres speciale. Men vi kendte indtil fund af disse tekster her en 4-5 grupperinger inden for jødedommen. I kender dem godt, de nævnes alle sammen på nær en enkelt i det Nye Testamente. Det er farisæerne, det er sadukæerne, det er nogen, der hedder herodianerne, og så et par undergrupper, som man kalder for zeloterne, Simon Zeloten for eksempel. Og der inden for zelotgruppen har der formentlig været nogle meget aktive kan man sige, modstandsfolk. De kaldes i den danske oversættelse for dolkemænd, men de havde det latinske navn sicar, det betyder nogen, der stikker med knive eller sådan noget lignende. Men der er en gruppe, som ikke bliver nævnet i Nye Testamente, men som vi kender fra tre forfattere, fra historikeren Josefus, fra den romerske naturhistoriker Plinius og fra den jødiske filosof Philon. De kaldes inden for essenere eller essæer. Og jeg fortalte, at da de første håndskrifter nåede frem til det hebraiske universitet, der identificerede Sukenik, denne lærte professor i hebraisk, der gættede han på, at den tekst, han først fik i hånden, det var det nu fik navnet Sekthåndbogen, at det nok stammede fra essæerne. Og det har faktisk været standardløsningen siden.
Og det er lige så hurtigt folk, de slutter sig til der, lige så rask forlader man nu de sidste bastioner herop, at det alt sammen skulle være isærere. Tilbage står, der er så nogen, der standhaftigt forsvarer nogle bastioner, der for længst er forladt. Fordi det er ingen, der angriber dem. Men lad os nu lige vende tilbage til det. Sekthåndbogen, nu hedder den sådan, jeg kan lige indskyde, at hvis I begynder at læse noget om det, så er der et enkelt system, som jeg godt kan lære jer. Det er forkortelse for disse håndskrifter. Q står for Qumran. Står der et tal foran, så betyder det hvilken hule, og det går fra 1 til 11. Altså 1Q, det betyder hule 1 ved Qumran. Og så har man enkelte, til begyndelse med kunne bogstaverne, kunne alfabetet som godt slå til, men efterhånden som man kommer op på 50.000, så kan selv et større alfabet ikke klare det. Men altså her, der er S, det går for sekthåndbogen. Og det er den, jeg godt lige vil præsentere lidt for nu, og lad det være udgangspunktet for resten af det. Sekthåndbogen begynder med en slags formålsparagraf for, hvad det er, de skal lave dem, der slutter sig til den menighed. Det første eller andet ord, det mangler, men det, vi kan regne ud, at der står noget, at det er en bog om menighedens regel, og så kommer der, jeg tror, det er en 12 opregninger om hvad hensigten med det hele er. At de må søge Gud af hele deres hjerte og med hele deres sjæl, for at gøre, hvad godt og ret er over for ham, som befalet ved Moses og ved alle hans tjenere og profeterne. At de må elske alt, hvad han foretrækker og have alt, hvad han afviser. At de må holde sig selv væk fra alt ondt og blive knyttet til alle gode gerninger. At de må fremme sandhed, retfærdighed og oprigtighed på jorden. At de ikke mere skal vandre i et skyldigt hjerte, stivsindighed osv. Og så er der nogle betingelser. Jeg har ikke læst det hele, men jeg kunne godt fortsætte. Og alle, der frivilligt overgiver sig til hans sandhed, skal stille al deres viden, al deres evne og al deres ejendom til rådighed for Guds menigheden. Der har vi en selvbetegnelse, Guds menighed. Og det var nok bedre i grunden at kalde det for Guds menighed, frem for at kalde det for essæerne, som vi ikke ved, om det er, eller sekthåndbogen. Men vi har et par andre selvbetegnelser. De kalder sig også et sted for lysets børn, og måske også kalder de sig selv for de fattige, akkurat som de kristne i den ældste menighed i Jerusalem også kaldte sig det. Det skal de stille til rådighed for Guds menighed, for at de kan rense deres viden ved sandheden i Guds bestemmelser og forvalte deres evne efter hans fuldkomne veje og bruge alt deres ejendom efter hans retfærdige råd. Altså alt, hvad de ved, alt, hvad de kan, alt, hvad de ejer, det skal stilles i menighedens tjeneste. Og så får vi at vide noget, der kan røbe lidt om dem. Det skal de, for at de ikke skal overtræde et eneste af alle Guds ord om deres tider, så de hverken rykker deres tider frem, eller kommer for sent med nogen af alle deres fester, eller afviger fra hans sandhedsbestemmelser, så de går enten til højre eller til venstre. Det er altså en slags midterparti, vi har her. Og de røbede faktisk noget her ved at sige, at det er vigtigt at ikke overtræde nogen af Guds tider for festerne. Altså at festerne, de skal afholde de religiøse fester, påske skal holdes påske, når det virkelig er påske, osv. Og det ved vi, at det har netop været et stridspunkt omkring 140-150, måske helt frem til 130 i jødedommen. For der går man fra, der skifter man kalender i Jerusalem. Man går fra den gamle solkalender over til en månekalender. Og det betyder en forskydelse af nogle af disse festdage. Således, at når man holdt den store forsoningsfest i Jerusalem, ja, så var man ikke i gang med den ude ved Qumran, eller også havde man allerede overstået den. Altså, at det kunne faktisk give anledning til forskellige forviklinger. Og det ser ud til, og nu behøver jeg ikke læse alt her i, det kan I selv gøre, det ser ud til, at et af stridspunkterne har været, eller det, der har fået menigheden til at skille sig ud, eller eventuelt blive skilt ud fra dem i Jerusalem,
det har været dette uenighed om, hvornår festerne, højtiderne skulle holdes. De her folk hævder, at de simpelthen er ugyldige, disse højtider. Disse ofre, man foretager, er ugyldige, fordi de ikke blev foretaget efter lovens forskrifter den og den dag. Vi skal nok vende tilbage til det. Og så får vi så også at vide lidt om dem, der indtræder. Og alle de, som indtræder i menighedens orden, skal over for Gud indgå en pagt om at gøre alt, hvad han har befalet, og om ikke vende sig fra ham af frygt eller skræk eller under nogen prøvelse, som måtte opstå under Belials herredømme. Belial er et gammelt hebraisk ord for Satan. Det forekommer to gange i Nytestamentet i formen Belia. Man har i Middelhavsområdet den mærkelige, at R under tiden skiftes ud med L og omvendt. Fonetikere, de kan fortælle lidt mere derom, men det forekommer det der, at L og R det skiftes ud, også rent talemæssigt. Et egyptisk ord for navn, det almindelige navn, det er ran, men der findes nogle dialekter, der har land i stedet for. Altså Belia i stedet for Belial. Og så kommer der. Når de indtræder i pagten, skal præsterne og levitterne velsigne frelsens Gud og alt, hvad han gør sin trofasthed, og alle de, der indtræder i pagten, skal efter dem sige amen og amen. Og så skal de først aflægge en kollektiv syndsbekendelse. Bare roligt, det bliver ikke i detaljer, men bare sådan i almindelighed. Vi har forbrudt os, vi har begået overtrædelser, vi har syndet, handlet ugudeligt, vi og vores fædre før os, ved at vandre imod, hvad der var sandhed og ret, og derfor kom hans dom over os og vores fædre. Og men i sin nåde barmhjertighed har han vist os, han skænker os fred fra evighed til evighed. Og så skal præsterne foretage sig noget, de skal velsigne alle de mænd, der træder ind. Mænd. Og det vil jeg vende tilbage til, for det bliver foreløbig kun talt om mænd i hvert fald. Levitterne, som er en lidt lavere præsteorden, de skal så gøre det grovere, for de skal forbande, hvor de andre skulle velsigne, så skal levitterne forbande alle Belials mænd. Belial, det var altså dem, det var Satan, altså dem, der hører til der. Og det lyder sådan, forbandet være du for alle dine ugudelige gerninger. Måtte han overgive dig til rædslen i hænderne på alle hævnerne og sende ødelæggelse over dig ved alle dem, der sørger for gengældelse osv. osv. Dertil skal menigheden også sige amen, amen. Og så skal de sammen fortsætte præsterne og levitterne, og sådan skal de gøre hvert år, når de fornyer pagten. Og der kommer også lidt frem, for nu kan ane. Det er dette, at denne pagt med Gud, den bliver fornyet en gang om året. I det gamle Israel, efter kongedømmet var indført, der havde man en årlig tronbestigelsesfest, hvor kongen ligesom tager alle sine undersåtter i ed, men samtidig også får sit mandat fra Gud fornyet. Vi kan læse det i Davids salme nummer 2, altså i det gamle testamente, hvor der et sted i salme 2 står, hvor Gud siger til kongen, du er min søn, jeg har født dig i dag. Og der bliver ligesom bekræftet fra guddommelig side på gennem ypperste præsten over for kongen, at han er Guds repræsentant her på jorden. Du er min søn, jeg er født dig i dag. Og det skal de altså gøre år efter år. Men det foregår også ved en højtidlig procession. Præsterne skal først gå ind i orden, den ene efter den anden svarer til deres ånd, og så skal levitterne, og derefter så skal alle de øverste embedsmænd, og så skal hele folket gå ind i orden, det ene efter den anden. Og så er det ligesom, man kan sige, enten er det nu tale om en ideal tilstand, eller også må man sige, at nu forlader han realiteternes verden. For der tales nu ikke længere om enkelte personer, men hundredvis, tusindvis, der skal marchere ind. Og på tredje pladsen skal hele folket gå ind i orden, den ene efter den anden, i enheder hver på 1000 og 150 og 10, for at hver mand i hele Israel må kende sin plads i Guds menighed i overensstemmelse med den evige plan. Men man har også inden for dette system sin faste plads. Man kan hverken rykkes op eller rykkes ned, når man går ind.
Næh, det sker i løbet af året, for der er en slags eksamination, hvor man bliver hørt, eller forhørt måske også, hørt med henblik på, hvad man kender til loven, og forhørt med hensyn til, om man har overtrådt den på nogle punkter. Og på den måde kan man risikere at blive rykket så mange skridt tilbage, eller måske rykket så meget frem. Men her får vi faktisk også lidt at vide om synet på mennesket. Det allervigtigste, det står her i sekthåndbogen. Gud bliver der kaldt for visdommens Gud. Ordet visdom står som en omskrivning for det, der er klogt og vist at følge, nemlig loven. Fra visdommens Gud stammer alt, hvad der er, og alt, hvad der skal komme. Før de er blevet til, fastlægger han enhver plan for dem. Og når de er blevet til, udfører de deres gerning efter hans herlige plan, uden at noget ændres. I hans hånd er afgørelsen af alt, og han sørger for dem med alle deres behov. Og han er den, der skabte mennesket til at herske over verden. Og han satte i det to ånder, for at de kan vandre med dem ind til tiden for hans hjemsøgelse. Disse ånder er sandhedens ånd og urettens ånd. I lysets kilde er sandhedens oprindelse, men fra mørkets kilde urettens oprindelse. Det er altså Gud, der har skabt både sandheden og løgnen, eller både retten og uretten. Men derefter har han sat to fyrster til at råde over dem. I lysenes fyrstes hånd ligger herredømmet over alle retfærdighedens sønder, og på lysets veje vandrer de. Men i mørkets engels hånd er hele herredømmet og urettens sønder, og på mørkets veje vandrer de. Det vil altså sige, at det er i grunden Gud, der har sat disse to ånder, lysets ånd og mørkets ånd, for en menneske. Og det, der er afgørende, det er, om hvilken af disse to ånder mennesket lader bestemme over sig. Om det er det ene eller det andet. Men begge muligheder er i mennesket. Og så kommer der nogle meget ophøjede tanker herom, og vi får også at vide, hvad det hører ind under lysets ånd. Og det er jo godt alt sammen. Og lyset skal vise, at Gud elsker dem i al evigheders evighed, og han vil for evigt fryde sig osv. Og deres veje i verden er sådan, de vil oplyse menneskets hjerte, og foran det jævne alle den sande retfærdighedsveje, og bibringe det hjertes frygt for Guds love. Og så kommer næsten alt, hvad der er godt. Men til urettens ånd hører gerrighed og hændernes slaphed i arbejdet for retfærdighed, ondskab og løgn, stolthed og hjertets hovmod, falskhed og bedrag. Kort sagt, der kommer sådan en hel række laster, hvor der før var dyder. I disse to ånder er alle menneskets slægter, og alle deres skarer har andel i disse felter. At deres veje vandrer de, og vi får så også at vide, at Gud har stillet dem lige ind til den sidste tid, og han imellem dem sat en evig strid. Og derved kan vi næsten komme videre til det, som også er indesluttet blandt teksterne. Det er den store strid, eller den store krig, som skal komme til allersidst. Og den har vi beskrevet i en bog, der hedder Krigsrullen. Krigsrullen er ligesom sekthåndbogen til stadighed udstillet i Jerusalem, i det, jeg viste et billede fra The Shrine of the Book, eller hvad man nu kalder bogens helligdom. Og det kunne være spændende at gå direkte til den nu, men jeg vil først lige, vi skal også have skildret sådan lidt mere på det jævne, hvordan man skal leve i det samfund. Vi ved endnu ikke, om der med mænd menes mænd, eller om forordet kan faktisk også stå og betyde mennesker. Det skal jeg prøve at vende tilbage til. Måske de udgravninger, man har foretaget på kirkegården siden af, kan hjælpe os lidt. Nu springer jeg lidt længere frem, og vi får at vide, at de skal ved en bindende ed, når de træder ind, forpligte sig til at holde sig til pakten osv. osv. Og der, vi får også at vide, at når de træder ind, så er det en længere optagelsesprøve. Det kan enten vare 2 eller 3 år,
inden man kan komme ind i menigheden. Man kommer og melder sig, og så er der to opsynsmænd, hvor den ene ligesom tager imod de nye ankomne. Man anskønner, måske når den nye har ventet udenfor et par dage, om han er ved at lukke ind. Og så bliver al hans ejendom, alt hvad han medbringer, det bliver omhyggeligt skrevet op, og må ikke, og skal ligge for sig selv, og må ikke blandes sammen med menighedens penge. Og så får han så et år, hvor han får lov til at leve inde i menigheden. Dog ikke deltage i deres møder, og heller ikke deltage i deres måltider, og heller ikke deltage i deres rituelle renselser. Han skal åbenbart passe sig selv. Og alligevel så kan vi ane lidt om, hvordan et sådan år det er gået. For når året er gået, så kommer han op til en slags eksamen og bliver afhørt af den anden af disse opsynsmænd, om han har gjort noget fremskridt med hensyn til sin viden om Gud og loven, og om han har formået for eksempel at leve efter de regler, der er derude. Og hvis ikke, så skal man tage stilling til, om det er så groft, at han ikke kan klare en afstemning. Så bliver det sat under afstemning, og lad os nu sige, at vores nye kandidat er så heldig at vinde den afstemning, at han er acceptabel. Så kommer det afgørende, man kaster lod, fordi Gud skal vise, om det også er Guds vilje. Og der hjælper det altså ikke noget, om han er indstillet enstemmigt af alle menighedens medlemmer, hvis lodkasten går ham imod. Og så klarer han sig det år, og det næste år skal han have gjort yderligere fremskridt, og så kan han måske være heldig at komme ind, hvis lodkasten støtter ham. Muligvis er det tale om et tredje år, eller en tredje afgørelse, det er lidt usikkert. Men livet derinde, til daglig, ser det ud til, det kan vi se andre steder, at man har opretholdt livet i menigheden ved, at man for eksempel har tjent daglønne rundt omkring. For der står, at man skal aflevere 2 daglønne hver måned inde i den fælles kasse. De har næppe været ret store, men ud fra disse fælles midler har man for eksempel kunnet opbygge en slags social forsikring, således at når man kommer op i årene, behøver man ikke at bekymre sig for læge. Det tager menigheden sig af, der er penge dertil, og der kommer man i nød på anden måde, så har menigheden efterhånden også penge der. Sådan noget, det skal selvfølgelig forvaltes, og det sker ved møder. Det kan ikke undre nogen, om præsterne skal sidde først, og de ældste på anden pladsen, og så hele det øvrige folk sidder der, enhver på sin bestemte plads. Det forekommer mange gange i teksten her. Og så kommer der nogle generelle regler. Ingen må tale midt i en andens tale, før hans bror er ophørt med at sige noget. Ej heller må han tale før en anden, som i rang er indskrevet over ham. Den mand, der bliver spurgt, skal tale, når det er hans tur. Og i de manges forsamling, vi vil nok sige generalforsamling, eller hvad det nu hedder, stormødet, må ingen sige noget som helst uden tilladelse. Og så får vi så også at vide, at hvis man må ikke tie stille med, man skal komme med sit bidrag, hvis man ved noget, der er betydning for en sag. Og så skal man altså sige, hvordan det hele det forholder sig. Jeg kan da godt lige læse, hvad der står om det der med optagelsen. Og når han har tilbragt et helt år i menigheden, der skal de mange udspørges om hans forhold med hensyn til hans indsigt og hans gerninger efter loven, og falder løjet ud for ham, så at han må nærme sig menighedens råd efter befaling fra præsterne, ja, der skal man også overgive hans formue og hans ejendom i hænderne på tilsynsmanden. Altså først da bliver hans penge blandet sammen med de andres. Men desværre er menneskenes børn jo ikke altid så gode, som de burde være. Har nogen taget de vrede mod en af præsterne, skal han straffes med 1 år og være udelukket for sig selv fra de manges møde. Vi ved i grund ikke rigtigt, hvad det betyder, det der med at være udelukket. Om det betyder, at den straf, at han ikke må deltage i møde med de andre, ikke deltage i liturgien, eller det også drejer sig om måltiderne. Det ser ud til, at det sidste nok også er tilfælde. Men der kan ikke fortælle om, at han er sat i fængsel. Det er snarere det, han er sat udenfor. Lyver nogen bevidst, skal han straffes 6 måneder.
Og smeder en mand uden grund bevidst sine fælder, skal han straffes et år og være udelukket så længe. Og den, der taler bedragerisk med sin fælde eller bevidst bedrager ham, skal straffes 6 måneder. Og gør han det mod sin næste, men kun af forsømmelighed, straffes han 3 måneder. Og handler nogen forsømmeligt med menighedens penge, så han øder dem bort, skal han erstatte hele beløbet. Men har han ikke råd til at betale pengene tilbage, skal han straffes 60 dage. Og den, der med sin mund ytrer gudløse ord, 3 måneder. Og den, der taler midt under sin fælles tale, 10 dage. Og den, der lægger sig og falder i søvn under et møde, 30 dage. Ligeledes for den, der forlader de manges møde, så at han ikke er til stede i rådet, og det er uden grund op til 3 gange under et møde, han skal straffes 10 dage. Og den, der viser sig nøgen foran sin fælde, uden at være nødt til, det skal straffes 6 måneder. Og den, som spytter midt under de manges møde, skal straffes i 30 dage. Der kommer også noget under et andet sted. Det er jo en syn således, at det er værre at spytte til venstre side end til højre side. Og der er i hvert fald forskel på straffen der. Men det allerværste, det er, den mand, hvis ånd viger fra menighedens grundlag, så han svigter sandheden og vandrer i sit hjertes stivsindighed, skal, hvis han kommer tilbage, straffes med 2 år. I det første år må han ikke berøre de manges renhed, og i det andet må han ikke røre de manges drik, og han skal sidde bag alle menighedens mænd. Og når hans 2 år er til ende, skal de mange spørge om hans sag. Og giver de ham adgang, skal han indskrives efter sin rang, og fra deraf skal han igen spørges i enhver sag. Ja. Men der er også noget om deres studie af loven, og de bliver inddelt i sådan nogle arbejdsskifter i 3 hold, således at der ustandsligt er nogen i menigheden, der sidder og studerer loven. Og alt, hvad der er skjult for Israel, men som bliver fundet frem af en mand, der gransker loven, må han ikke skjule for dem af frygt for frafaldsånd. Nej, det skal han komme frem med, fordi der står, bær en herrens vej i ørkenen, jævn en vej for vor Gud i det øde land. Det er citat fra Esajas kapitel 40, vers 3, som I også kender i forbindelse med hans døberomtalerne i de 4 evangelier. Det er citeret alle steder der. Og så tror jeg nok, jeg kan lade dette her, denne her sekthåndbog være. Det allersidst slutter det med en meget, meget smuk hymne, som man må forestille sig, at de har afsunget i fællesskab. Jeg tror, at hele loven, eller denne her tekst, er blevet læst op ved den årlige nytårsfest, hvor man har fornyet pakten. Jeg tror nok, jeg fortalte jer lidt om et skrift, der blev fundet allerede i 1897 i Kairo. Det såkaldte Damaskusskrift. Dette Damaskusskrift, som så blev genfundet i en 6-7 ukomplette eksemplarer fra Qumran, men rigtig nok i håndskrifter, der var mere end 1000 år ældre end det, der blev fundet i gamle Kairo, det drejer sig om en menighed, der øjensynlig er flyttet væk fra Jerusalem. Og vi kan ikke rigtig se, om det er sket således, at de har skilt sig ud fra den menighed i Jerusalem, altså tempelmenigheden, eller de er blevet skilt ud. Det kan simpelthen oversættes på begge måder, enten passivt eller aktivisk. Men der står et sted i teksten, det er altså Damaskusskriftet, som I kan læse, når I kommer hjem. Og der hedder det, som det er sagt, jeg vil bringe i landflygtighed jeres konges hytte og jeres billeders sokler fra mit telt til Damaskus. Og stedet der står der, at jeg vil vise jer hen hinsides Damaskus. Men så kommer der også en forjættelse om Messias. Og der står der, en stjerne træder frem fra Jakob, og en herskerstav rejser sig fra Israel. Det er noget, der står i 4. Mosebog, og det er inspireret navnet til stjernesønnen Bar Kokhba, som rejste et oprør 132. Hvis I vil læse en god bog om det, så læs Paul Boxenius, den for længst afdøde præst i Randers. Han skrev en fremragende roman om,
om Stjernesønnen. Den kom i et par oplag og skiftede navn undervejs. Den lange vandring kom den vist nok til. Det er en bog, der, eller et værk, der den dag i dag er ved at læse. Stjernesønnen der. Men her, der kan vi i denne tekst i Damaskus-skriftet, der får vi lidt mere at vide om denne menighed, hvis det er den samme. Og der bliver den omtalt som den nye pagt, eller menigheden af den nye pagt i Damaskus, eller i hvert fald, at det bliver knyttet til Damaskus. Jeg fik sagt sidst, at da man fandt den første tekst i Kairo, var man ikke i tvivl om, at det var Damaskus. Og så kom der så nogle år, hvor efter man har fundet de samme tekster ved Qumran, så mente man, at Damaskus det skulle bare være en mytologisk, eller kan man sige, en symbolsk omskrivning. Og det var man meget lykkelig med nogle år. Nu er man i øjeblikket ved igen at spekulere på, om Damaskus virkelig skulle være Damaskus. Det er for så vidt ret underordnet. For jeg tror, at det, hovedsagen det er dette, at det er en trussel, eller måske ligefrem et løfte, om at de skal væk fra alle de andre. Væk fra alle de andre. Og der får vi et mærkeligt, eller der har vi fået et mærkeligt brev, som det lykkedes at sammensætte for få år siden. Den står i den tekst, som I får, som nummer 3, og den hedder bare Nogle af lovens bestemmelser. Det er en ganske kort tekst, som er sat sammen af nogle af 50 stumper. Det tog en halvandet års tid, og måske endda mere, for to meget dygtige forskere at få det klistret sammen. Og jeg vil lige prøve at læse lidt om, hvad det er, man er blevet uenig om. Det ser ud til, at det er et brev, som man skrev for denne menighed her til lederne i Jerusalem, for at ligesom gøre op, hvad er det, vi er uenige om. For det ender med... Vi erkender, at nogle af de velsignelser og forbandelser, som står skrevet i Moses bog, er trådt i kraft. Og dette er nu dagenes ende, når de vender tilbage til Israel og ikke igen forlader det. Og husk derpå Israels konger og tænk på deres gerninger, hvordan det gik enhver af dem. Hvordan det gik dem, som frygtede loven, de blev frelst fra deres trængsler. De, som søgte til loven, fik deres synder tilgivet. Tænk på David, en af de fromme, blev frelst fra sine trængsler og fik tilgivet for sin synd. Og så kommer der frem til en enkelt person, I skriver til, og vi også skriver til dig om nogle af lovens bestemmelser, som vi mener er gode for dig og for dit folk. For i dig har vi fundet forstand og kendskab til loven. Tænk over disse ting og bed Gud om, at han må styrke din vilje og holde de onde tanker og Belials råd borte fra dig, så at du ved tidernes ende må juble over at finde, at nogle af vores ord er sande. Og det skal blive regnet af dig til retfærdighed, når du gør, hvad der er rigtig godt over for ham, det bedste for dig og for Israel. Endnu er det ikke lykkedes at finde ud af, hvem det er, det kan være rettet til. Det må være en af, kan man sige, af Makkabæerkongerne, eller Makkabæerslægten. Den kommer til magten i 165, og de, kan man godt sige, med større eller mindre fasthed, holder de fast ved det gamle jødiske tradition, men lidt efter lidt bliver det hele udvandet. Og da så Herodes den Store gifter sig ind i slægten, så kommer den endeligt. Som jeg for nylig læst i meget mundt og fremstilling, dem af slægten, som han ikke giftede sig med, slog han ihjel. Og han var efter tur gift med 8, og resten blev slået ihjel. Om det så var sine egne børnebørn, så lod han dem myrde af frygt for, at de skulle tage magten fra ham. For ikke at tale om hans egne sønner. Men det må være sted derimellem. Mit skøn, det er, at det er en konge, der er Alexander Janæus, eller måske en anden. Vi skal til omkring 134 eller måske 105, men vi ved det ikke endnu. Der skal flere oplysninger til. Men der er også en udstrakt hånd for denne menighed her. Og nu kommer jeg så også til at gå lidt videre, for ellers så når vi slet ikke igennem dagens tekst. Og Martin, vi fik ikke aftalt, hvornår jeg skulle holde pause. Er det nu? Ja, det er passende for dig. Jeg kunne godt lige sige en lille smule mere.
Og det, jeg godt vil sige, det er dette, som vi tager lige 5 minutter til, ikke? Det er sådan en gammel trick, jeg har. Man kan altid tage 5, så man ikke opdager, at jeg er gået. Nå. Der er en del bibeltekster, som er blevet kommenteret. At læse kommentarer er grusomt kedeligt. Det overgås kun det, at skulle skrive kommentarer. Men her har vi altså disse kommentarer, og det er spændende at se, hvordan de har tolket for eksempel Ezekiel eller Esaias eller nogle af disse tekster. Bortset fra dem, der drejer sig om Messias, så er de alle sammen tolket som passende netop på den nutid, man lever ind i. Det er en, kan man sige, en holden dom over samtidens ledende politikere, det er, eller dem, der har stået for ansvaret. De bliver aldrig nævnt med navnsnævnelse, eller kun et par gange. Og lige så vel som der er ingen af menighedens egne folk, der bliver nævnt med navnsnævnelse. Der kommer nogle omskrivninger. Det er for eksempel retfærdighedens lærer, som ser ud til at være en fremtrædende person, som er kommet til noget efter, at menigheden er grundlagt 20 år efter, og der har de pludselig fået, hvad de manglede, en der kunne vejlede dem. Men han har, som det også bør være i enhver historie, en modpart. Det er løgnepræsten, eller løgnelæreren, eller hvad man nu skal oversætte det ved. Og der ser det ud til, at engang, der har man udnyttet i Jerusalem dette, at man ude ved Qumran, eller der hvor menigheden nu i hvert fald opholdt sig, at der fejrede de det hed den store forsoningsdag med hændernes hvile, det vil sige, at de ikke måtte foretage sig noget som helst. Men det galt ikke inde i Jerusalem, hvor man jo havde en anden kalender. Og der rykker de så med løgnens præst i spidsen ud for fysisk at gøre det af med denne menighed. Og så kan vi ikke se, hvordan de åbenbart alligevel sat sig til modværge, og som triumf så viser det sig, at deres modstander, han dør ganske vist ikke lige på stedet, men nogen tid efter muligvis af sine sår, der dør han i Jeriko. Altså, der har man haft en fysisk sammenstød. Men jeg kommer nu også til at spørge lidt i retning af dette. Var det da alt sammen bare, kan man sige, var det bare love og bestemmelser? Nej, der var selvfølgelig en rig liturgi også. Og den kan vi genkende fra nogle af deres hymner eller salmer. Og dem, som de selv skrev. Og jeg vil godt lige prøve at læse en, fordi den også har interesse for os. Jeg skal vende tilbage til den efter pausen. Den er en hymne, den har nummer 11 i min lille oversættelse. Den findes i hule 4, og den har nummer 521. Den drejer sig om Messias. Himlene og jorden skal adlyde hans Messias, og alt, hvad der er i dem, altså i himlen og jorden, vender sig ikke fra de helliges bud. Find styrke, I som søger Herren i hans tjeneste. Finder ikke Herren i alt dette, alle I, som venter med tålmodighed i jeres hjerter. For Herren vil besøge de fromme, og de retfærdige vil han kalde ved navn. Og de ydmyge vil hans ånd dvæle, og de trofaste vil han genrejse ved sin magt. Han vil ære de fromme på et evigt kongedømmes trone. Han vil løslade fangene. Han vil gøre blinde seende. Han vil oprejse de undertrykte. Og så kommer der lille løfte fra ham. For altid vil jeg holde mig til dem, der håber. I sin nåde vil han gøre gengæld. Og frugten af god gerning skal ikke lade vente på sig. Og under, som ikke er sket før, vil Herren virkelig gøre, som han har sagt. For han vil helbrede de syge, gøre de døde levende og give de ydmyge glædelige budskaber. Det er ligesom, vi genkender dette. Og det stammer faktisk, eller vi genfinder det faktisk i Matteus evangelies kapitel 11, vers 5. Der er Johannes Døber kastet i fængsel og sender og ved at tabe troen på, eller tålmodigheden måske, om Jesus skulle være Kristus. Og der sender han to disciple til Jesus med dette spørgsmål. Er du den, der kommer? Det er en gammel omskrivning for Messias. Er du den, der kommer, eller skal vi vente en anden? Og så svarer Jesus, og nu kommer lige til at bevæge mig over efter den hellige skrift. Så svarer Jesus, at de kan jo bare fortælle Johannes, hvad det er, de oplever.
Og det er nemlig følgende. Gå hen og fortæl Johannes, hvad I hører og ser. Blinde ser og lamme går. Spedalske renses og døve hører. Døde står op og evangeliet forkyndes for fattige. Og særligt den, som ikke forarges på mig. Skal vi tage en pause? For nu er det lagt op til, at vi måske kan drøfte en forbindelse. Så betyder det den kolonne der, og det er linje 1. Må jeg tage fat igen? Vi er begyndt. Virker det her? Nå. Hvilken anden? Nå. Den tekst, som jeg lige nævnede, før vi holdt pause, man kalder den altså Messias. Og den viser lidt om de forventninger, som man har haft i Dødehavsmenigheden til Messias komme. De er knyttet sammen med nogle andre forventninger. Og jeg har liggende 3 tekster her. Hvis der er nogen, der har lyst til uden at købe den, så kan de bare sidde med den ude i aften. Så tror vi næsten på hver linje i række måske har adgang. Vi kan bare tage dem herop og så sidde med dem, så kan jeg måske få dem igen med. Altså, derimod selve tidernes ende, der har man 2 tekster om også. Den ene, som står på her i min lille værk her, den står på side 58-60, og den hedder sektreglen. Den har den gamle fortegnelse 1QSA. Og der ligger vi, det ligger bare der. Og der lægger vi mærke til det, der står til at begynde med, og dette er reglen for hele Israels menighed ved dagenes ende. Ikke det, som skal ske år for år, men ved dagenes ende. Og der er ligefrem så bestemt her, hvordan de skal tage imod de sidste tider. Og vi får lidt også forinden om, hvem der har med, hvem der skal være med til at afgøre noget. Og så kommer så lige til allersidst, om hvordan de skal mødes. Og nu vil jeg læse fra, det må være kolonne 2, Romertal 2, linje 11 og følgende. Og dette, det er sådan en slags, kan man sige, bestyrelsesmøde eller ledernes møde, repræsentantskab måske. Dette er de ansete mænds møde, indkaldt til forsamling for fællesskabets råd, når Gud vil lade Messias blive født iblandt dem. Hovedpræsten for hele Israels forsamling skal komme, og alle hans brødre, Arons sønner, præsterne, til mødet indkaldte, de ansete mænd. Og de skal tage plads foran ham hver efter sin rang, og derefter skal Israels Messias træde ind. Og foran ham skal overhovederne for Israels stammer tage plads, hver efter sin rang, efter sin stilling i deres lejre og på deres marcher. Og alle overhovederne for menighedens stammer med de vise mænd og de lærte skal tage plads foran dem, en hver efter sin rang. Og de samles for menighedens bord, eller for at drikke den nye vin, og menighedens bord er dækket, og den nye vin er blandet til drikning, må ingen række sin hånd ud efter det første af brødet, og af den nye vin før præsten. For det er ham, der velsigner det første af brødet, og af den nye vin, og rækker sin hånd ud efter brødet før dem. Og derefter skal Israels Messias række sine hænder ud efter brødet. Og derefter skal han velsigne hele fællesskabets menigheden ved efter sin rang. Og efter den ordning skal de handle ved et hver måltid, når mindst 10 mænd er forsamlet. Så det her, det er en regel, der kun har gyldighed i den aller sidste tid. Men selve tiden, hvad det er, der skal foregå, det store opgør mellem lys og mørke, det forekommer i den næste tekst, den hedder Krigsrullen. Denne opfylder eller beskriver, hvordan selve afslutningen på disse tider, hvor Belial hersker, hvor Satan hersker, hvordan denne tidsalder den skal afsluttes. Det sker ved en vældig krig. I denne krig udkæmpes der 7 slag. Heldigvis vinder lysets børn de 3 slag, men desværre vinder så mørkets børn de følgende 3 slag.
så kan I godt se, det står på vippen. Så griber Gud Herren så ind og støtter lysets sønner, eller lysets børn, således at de totalt besejrer Belial og alle hans soldater. Og det er store tal, det drejer sig om. Vi kan prøve at se, når man kommer længere frem, der opregnes der om, hvor mange, der skal stå i den og den slagorden, og i den og den slagorden, og det drejer sig om adskillige tusinde. Vi er her langt, langt ud over, man kan sige, hvad man med rimelighed kunne forestille sig, bare gjaldt for en lille menighed, hvad enten den nu boede i Damaskus, eller den holdt til ude ved Qumran. Det er nogle visioner af samme dimension, som man for eksempel har i Johannes' åbenbaring. Det drejer sig også om tidernes ende der, og den store kamp, hvor Mikael på Guds vegne nedstyrte djævlen, og hvordan han til sidst aldeles knuses, og en ny himmel og en ny jord kom. Det er tanker, der har åbenbart været udbredt i samtiden. Men det vigtige også for kristendommen, eller for vores forståelse af kristendommen, det er, at vi af det tekstfund her kan se, at der er skille af disse forventninger, disse håb, eller måske den frygt, som næredes i den ældste kristendom, at den genfinder vi i menigheden, der har været samlet om disse tekster. Det er så meget nærliggende at prøve at sige, hvad har de med hinanden at gøre? Skulle det for eksempel være, at kristendommen er udsprunget af disse tekster her? Det er der skrevet flere biblioteker om, men ikke overbevisende. Det man nok kan sige, det er, at der har været for mange fastlåste positioner fra begge sider. Jeg ved godt, hvor jeg står, men det kommer sådan set ikke sagen ved. Jeg er først og fremmest historiker og prøver at se på, hvad siger kildematerialet os her? Man kunne for eksempel rejse det enkelte spørgsmål. Har Jesus haft noget med disse folk at gøre? Jeg tror, at han har haft med det at gøre, men det kan vi ikke et eneste sted påvise. Og der, hvor vi kan prøve at sammenligne hans forkyndelse, må vi sige, at det er en helt anden forkyndelse, end den vi har her. Hvor der i Jesu forkyndelse forkyndes, kan man sige, tilgivelse og kærlighed, så er det her en krævende overholdelse af loven ind til de mindste detaljer. Og dog, så må man nok sige, at der er en del af kristendommen, som vi har glemt her, eller måske aldrig har kendt. Den er i Nye Testamente repræsenteret ved Jakobsbrevet, og måske også ved det lille Judasbrev. Det er resterne af det, man kunne kalde for den jødekristne menighed, den, som gik til grunde ved Jerusalems belejring. Eller rettere, den forlod simpelthen Jerusalem, og vi kan næsten per dato sige, hvornår det skete. Det er sket omtrent samtidig med, at Qumran-menigheden blev knust. I år 66 blev det store oprør sat i gang, det som varer fra 66 til 70. Og det lykkedes i første omgang jøderne at holde romerne stangen, men lidt efter lidt rykkede de frem nordfra. Og den 21. juni, altså 21. 6. svarer det til på, altså 21. juni, nåede de frem til Jeriko. Og Jeriko ligger kun 10-15 km fra det døde hav. Men kort forinden fortæller den kristne kirkehistoriker Euseb, som skriver ganske langt senere, år 300 cirka, der skriver han, og I kan læse det i en fortrinlig dansk oversættelse af Knud Bang, 3. bog, kapitel 5, stykke 3, der kan I se, at der forlader den kristne menighed Jerusalem kort før belejringen var endelig. Og det må have været senest der ved Sankt Hans tid, hvis man siger det, 21. juni år 68. For ret meget senere har en overgang over Jordanfloden ikke været mulig. Og det de gjorde, det var, at de vandrede over Jordan, og derefter en cirka 50 km mod nord, og slog sig ned ved byen Pella. Flere af de navne, de byer derovre har græske navne, fordi det var overvejende græske byer, og der slog de sig ned der
og holdt sig i hvert fald i 5 generationer. Derfra har de bredt sig mod øst langs Silkevejen, man kan spore dem, hvordan de bredte sig over mod øst. De har forladt Jerusalem. Måske kan de have haft sådan noget som, de kan måske have kendskab til den tradition, som vi har i Matteus evangeliet. Jeg tror nu ikke, men de har formentlig haft deres egne skrifter med, og dem ved vi 3 af. Det er det såkaldte Nazareer evangelium, Hebræer evangeliet, og så noget, der hedder Ebionitter evangeliet. Det betyder de fattige evangelium. De fattige, det var selvbetegnelse også for de kristne i Jerusalem. De har sandsynligvis også haft en tradition, der svarer til Thomas evangeliet, måske Thomas evangeliet selv, fordi Thomas evangeliet lader Jakob, den retfærdige, være den, der skal afløse Jesus. Og Jakob er så udpræget en repræsentant for det, man kan kalde for jødekristendommen, der kræver overholdelse af loven for dem, der er født som jøder, og overholdelse af spiseforskrifter og sabbat osv. En helt anden tradition end den, der blev vores. Vores, det bliver den, der mere eller mindre er præget af 2 figurer, Peter og Paulus. Jeg ved ikke, om I har været ved Alte Pinakothek i München. Der er Rubens portrætter af de 2, der kan man sige står bag ved den katolske kirke, Paulus og Peter. Men derimod, hvis I kommer for eksempel til Katharinerklosteret og kommer ind i kirken der, der er bygget i 530'erne, altså cirka 1000 år ældre end Vatikanet, så vil I kunne se, at der har vi den store kuppel, der viser forklarelsen på bjerget. Der er, som det skal være, Jesus og Elias og Moses. Og så er der Peter, Andreas, Jakob og Johannes. Hvilken Jakob? Ja, hvis man går til Nye Testamentet, så er det broren til Johannes. Men man har i Katharinerklosteret en gammel tradition, som afspejles i hvert fald lige nedenfor. For på hver side af hovedaltret, der er det 2 kapeller. Den ene er for Paulus, og den anden er for Jakob. Ikke Johannes' bror, der er ret ukendt, bortset fra, hvis man tager til Santiago de Compostela, hvor hans hoved er anbragt. Men derimod, det er Jakob, den retfærdige herrens bror. Ham er der rejst et kapel for netop derude. Og det passer fint, for denne kirke ligger netop som en overgang mellem øst og vest. Den har aldrig deltaget i slagsmålet mellem den græsk-katolske kirke og den romerske kirke, men altid holdt sig neutralt. Og netop der viser den, hvor stor en rolle Jakob den retfærdige havde. Og nu vender jeg så tilbage til teksten her. Adskillige her i de yngste af disse tekster, for eksempel den der Messias, som I lige har læst, men også den, der kommer lige derefter om Guds søn, det viser en tradition, som man kunne forestille sig var vidt udbredt i det, man kunne kalde den samlede opposition. Jeg tror ikke, dem, der sad på magten i templet i Jerusalem, tegnede firmaet. De tegnede måske nok magthaverne. Men hvis vi læser en forfatter som Josefus, så kan vi se, at der var alt mulig grund til at forestille sig, at hele den jødiske religion var spredt eller var repræsenteret ved forskellige retninger rundt omkring i landet. Derunder også de såkaldte essæer eller senere, som ikke er omtalt i Nye Testamentet. De er ikke identiske med de kristne, det tror jeg ikke. Men de har haft mange idéer, der lå op ad dem. Nemlig en slags profetisme, en forventning om tidernes ende. En forventning om, at når tidernes ende kom, så kom Messias. Og når Messias kom, så var tidernes ende der. Det er nogenlunde det samme budskab, vi kan læse f.eks. i Johannes åbenbaring. Men når det så er sagt, så er der altså også forskelle. Hvis Jesus ikke kan have haft noget med dem at gøre, han har nok set dem, men ikke lært af dem. Hvad så med Johannes døber? Ja, det er en mulighed. For vi hører jo om Johannes døber i samstemmende i de 4 evangelier, og også i et par af de apokryfe evangelier, at han har holdt til ude ved Jordanfloden, få kilometer
eller måske endda mindre end 1 kilometer fra Qumran-stedet. Hvis I prøver at læse Lukas evangelisk kapitel 1, vers 80, der har vi først lige fået noget at vide om Johannes Døber, eller Johannes, hans mærkelige fødsel osv., og så står der, at han voksede op, og drengen voksede op ude i ørkenen. Det ville være utænkeligt, at en dreng skulle kunne vokse op i ørkenen sådan af sig selv. Men der var måske den mulighed, at hans forældre, hans far var præst, at de havde klostergivet ham, ville vi kalde det, hvis det var den katolske kirke, at de havde sat ham ind i et af disse samfund derude. For vi har en mærkelig oplysning, og den står i den tekstsamling, jeg har fået. Det er Plinius, der fortæller det. Og den står på side 136 i det lille teksthæfte. I skal lige vide, Plinius, som døde af nysgerrighed, han var naturforsker og kom for tæt til Vesuvs krater, der er det brød ud. Essenerne bor så langt tilbage trukket fra vestbredden af det døde hav, at de ikke generer os af det. Det er et ensomt folk og mærkeligere end alle andre i verden. Det er kvindeløst, har helt forkastet kærlighed, er pengeløst og har kun palmer til selskab. Antallet af dem, der har sluttet sig sammen, holdes hele tiden i balance, for der kommer mange til, som skæbnen med sine bølgeslag tvinger, trætte af livet over til deres livsform. Gennem tusinder af sekler har det utroligt nok, må man sige, været et evigt folk, hvor det ikke fødes nogen, så frugtbringende for dem er andres misfornøjelse med livet. Altså simpelthen det, at der er folk taget ud, hvis de var trætte af tilværelsen i øvrigt. Og så får vi at vide, hvad der ligger der omkring. Men et andet sted, det er hos ham, der står foran og følger efter, både hos Filon, der står foran, og Josefus, der kommer efter. Der får vi at vide, at det sker, at de sætter drenge i, kan man sige, ind hos essæerne, eller essenerne, og ligesom overgiver dem til eventuelt at blive medlemmer af disse grupper. Men hvordan stemmer det nu overens med for eksempel med sekthåndbogen? Ja, det stemmer altså ikke alt for godt ens. Og derfor, jeg må lige gøre det færdigt med Johannes Døberen. Også Johannes Døberens forkyndelse kender vi jo fra Nytestamentet. Jeg tror, vi har alt for lidt. Han har betydet meget, meget mere, end vi kan ane ud af Nytestamentet. Men vi kan se, at det, han forkynder, det er en omvendelse. En omvendelse, en gang for alle. Mens de derude, i Qumran, ustandsligt skal gøre bod, og ustandsligt skal foretage sig rituelle renselser, og jeg ved ikke hvad. Hvis Johannes Døber har været opdraget derude, eller har opholdt sig derude, så må man regne med, at så er det kommet til et brud. Fordi også hans forkyndelse adskiller sig væsentligt fra disse folk derude. Er det nu essenerne, eller er det ikke? Vi har tre beskrivelser, og det er dem, der er anført her i min bog. Altså det der essenerne, det er anført, hvad Plinius siger om den, Filon siger om den, Josefus. Og disse tre forfattere kan vi ikke forene. Og vi kan heller ikke forene dem med teksterne derude. Eller rettere, vi må sige, at det, som Josefus skriver om, og han er født år 37 efter Kristus, er jo, hvis han har oplevet noget af det, så er det jo en langt senere tid, end det, vi har i teksterne derude for. De er i hvert fald 100 år ældre, de fleste af dem. Det er snarere en menighed, der er grundlagt omkring 130-40 før Kristus, og altså længe, længe før Josefus skrev sit værk, som han skrev omkring år 90 efter Kristus. Plinius har aldrig været der, og er meget overfladisk. Det eneste, han får fat i, er, at det er kvindeløst og pengeløst, og har kun palmer til selskab. Filon er måske den, der har levet sig mest ind i det, men også der kan vi se, at det passer på nogle punkter, men ikke på alle. Men på den anden side, jeg har for nylig læst en bog af en englænder, der giver en beskrivelse af kongeriget i Danmark i 1600-tallet. Og der må jeg også nok sige, at det er begrænset, hvad han har fået indtryk af Danmark. Han fremhæver dels det kritisable og dels det latterlige. Og
gengiver måske derved kun, hvad der har været i øjnefaldet. Det kan være sandt nok, hvad han skriver, men man får ikke et troværdigt billede af det. Og her, hvor disse tekster tilfældigvis er blevet overleveret, der må man nok sige, det kan være, det kan også være, at det ikke er. Jeg bliver mere og mere overbevist om, at det er ikke så sikkert endda med den løsning, at det var essæer derude. For min skyld må man kalde dem, hvad man vil. De har aldrig dem her ord essæer, bliver aldrig nogen steds brugt i disse dødehavstekster. De kalder sig for Guds menighed, eller de fattige, eller sådan noget tilsvarende. Det kender vi også andre steder fra. Men tilbage bliver, at vi har en samling tekster, der dels forsyner os med bibeltekster af høj karat, der viser, hvordan overlevering er meget, meget fast. Det samtidig også viser, at den tradition, der kom til at gå videre til kristendommen, at den er meget, meget gammel, lige så gammel som den øvrige. Det viser også samtidig, at jødedommen har været, kan man sige, flerfoldig. Det har ikke været én overlevering, men man har haft flere traditioner ved siden af hinanden. At man med andre ord ikke kan sige, at det er en standard jødedom eller normal jødedom, hvorfor alt andet det er så afviger. Og det svarer vel også nogenlunde til den pluralitet, som vi kender for eksempel fra kristendommen. Hvad er i grunden normal kristendom eller standard kristendom? Ja, det er selvfølgelig den kristendom, man selv har, og måske et par af de nærmeste, men resten det er jo kættere her i verden, ikke sandt? Det er jo så nogenlunde det. I den radioserie, som vi lige er blevet færdige med nu, som I ved, der har været 13 mand der om historien om Jesus og Jesus i historien, der prøvede vi også at vise lidt af den, kan man sige, pluralitet. Men samtidig også, at der dog var noget, der bandt det sammen. For at vende tilbage hertil, så tror jeg, at det væsentligste også for kristendommen, det er, at vi kan se, at de var ikke alene. Der var andre, der optagede disse forventninger. At disse forventninger om Messias' komme, om tidernes ende og et opgør mellem ret og uret, mellem lys og mørke, var noget, der var på tapetet. Vi har en mærkelig beretning fra kort før romernes belejring af Jerusalem blev til en realitet, ja, endda før oprøret fandt sted. Det er egentlig ordentligt, ligesom Jesus har en forløber, Johannes Døber, så har han også en, der kommer en generation efter ham. Han er ikke særlig kendt, men burde være det. Vi har kun en eneste overlevering om ham. Han hed mærkeligt nok også Jesus. Han var søn af en, der hed Ananias. Og jeg vil godt lige prøve at læse, hvad vi ved om ham. Det står hos Josefus, denne historiker, som jeg nævnte. Og der fortæller han, at 4 år før krigen, den begynder over 66, mens byen endnu levede i fred og bedste velgående, kom der en mand af de ulærte fra landet, Jesus, Ananias søn, til den fest, hvor alle har for skik at bygge løvehytter for Gud. Det er den, der finder sted i september. Altså løvehyttefesten. Og han gav sig lige med et til at råbe i helligdommen. En røst fra øst, en røst fra vest, en røst fra de 4 vinde, en røst mod Jerusalem og mod templet, en røst mod brudgom og brud, en røst mod hele folket. Og det blev han ved med at råbe, mens han nat og dag gik rundt på gader og stræder. Det ulykkesvarsel blev nogle af byens kendte borgere vrede over. De fik manden sat fast og mishandlet med mange pryl. Men han sagde hverken noget til sit forsvar eller noget særligt til dem, der prylede ham, men blev blot ved med at gentage det, han før havde råbt. En røst fra øst, en røst fra vest, en røst mod Jerusalem osv. Og det tager man altså så som et varsel, og man pisker ham til knoglerne, de kan ses, men han hverken beder om noget eller græd, men han lader bare som er i sin stemme, som han kunne, og gav sig nu til at føje til ved Jerusalem. Og der er jo Albinus, det er ham, der er landshøvding på den tid, han forhørte ham og ville vide, hvor han kom fra, hvem han var osv., så fortsatte han bare med denne livklage over byen, og Albinus erklærede ham fra forstand og lod ham gå. Og fra der gik han altså rundt og råbte dette ved Jerusalem, en
røst fra øst, en røst fra vest, en røst fra de fire vinde, en røst mod Jerusalem osv. Og det går, således går han rundt i 7 år, og trækker man 7 fra dette, så kan man regne ud, at det er, han er taget fat ganske kort før Jerusalems belejring. Og så sker det så dette, at han, da belejringen den kommer, der viser sig, at den spådom, han kom med om røsten mod Jerusalem, den blev realiseret. Han giver rundt, og så råber for at han til ved igen over by og folk og tempel. Og til sidst så siger han, og ved over mig med. Og så kommer der en sten fra den, en af disse kastemaskiner, romerne har stillet op og rammer ham med. Og han udånder med det på sine læber. Og det opfatter Josefus og andre som et varsel, en slags gudsdom over, at nu var tidernes ende nær. Det var noget, som Josefus siger, det burde man jo have været klar over. Josefus er på en måde, mange kan man godt sige, afhængig af varsler og sådan noget lignende. Nok er han historiker, man er meget optaget af varsler. Og der skulle man netop ud fra dette have tænkt på, at tidernes ende var nær og en ny epoke forestående. Josefus mener faktisk, at den nye epoke kommer efter, at Jerusalem er endelig blevet ødelagt. Det var det måske også. Tilbage står nu, at vi fik denne skriftsamling. Jeg ved med sikkerhed, at der er endnu et eller måske endda 2 håndskrifter, ikke i omløb. De ligger i en bankboks som et guldrendet papir, der nok bliver mere og mere værd, og godt blot venter på, at de engang også bliver fået til den øvrige samling. Men jeg er også overbevist om, at dernede som andre steder, der skal det nok gå, som det står i det gamle testamente, se, jeg vil oprejse under af jorden. Der er kommet tekster fra det gamle testamente land, altså fra Palæstina, og der kommer nu i disse år den ene tekst efter den anden fra Egypten. Der er flere ikke udgivne tekster, der venter på at blive udgivet, end da jeg var ung og satte mig for, og nu vil jeg have det hele udgivet. Sådan går det, men det skal man kun være glad for, og jeg har forsøgt her at fremstille lidt for jer, som vi ikke er kommet til vejs ende med endnu, som ikke mindst med Jakobsskikkelsen viser, at der må være mere at fortælle. Der må være noget. Jeg prøver selv nu at fremlægge det i den bog, der kommer til efteråret, Maria Evangeliet, der bliver også Jakobsskikkelsen lagt frem. Ja, så har jeg ikke mere på program. Jeg ved heller ikke mere nu. Men hvis der er nogen, der vil med til at afsløre min uvidenhed, så kom med nogle spørgsmål. Maria Evangeliet, hvad er det? Hvad? Maria Evangeliet? Ja, det ligger der i skuffen, i kufferten der. Det er en tekst, der er dukket op fra Egyptens sand og en såkaldt apokryf, hvor Peter og andre bliver sat på plads af Maria og forskellige andre også, men som viser, giver lidt indblik i samtiden. Den er meget underholdende også. Ja, og man lige får til, at derudover så udgiver jeg til efteråret et nyfundet gammelt evangelium i oversættelse. Det hedder Frelserens Evangelium, og det kommer indføjet i den nye udgave af min De Apostolske Fædre, der kommer på Poul Christensens forlag en gang til efteråret. Ja? Jeg synes måske, at jeg hører lidt en ansøgning af en hypotese omkring, at nogle af de tekster, som ikke er med i Bibelen, at hvis man ser dem samlet, kan man så sige, at de måske er lidt en alternativ ideologi, eller... Ja, det kan jeg roligt sige. Ja, man kan sige, ja, altså hvis man nu, altså de her fra de tekster her, tror jeg aldrig, ja, måske på salmerne kunne man forestille sig at være i Bibelen, men ellers hører de jo ikke hjemme i Bibelen. Men hvis du tænker på sådan noget som Thomas' evangeliet og de tekster der,
eller det, som jeg nævner med den kristne menighed, der gik østpå, så er det klart, hvorfor de ikke kom ind i Bibelen. For hele denne kristendom, der vandrer østpå, er jo overhovedet ikke repræsenteret i Bibelen, når måske bortset fra Jakobsbrevet. Det hænger jo sammen med, at den kirke, vi lever i, og den tradition, det er jo, kan man sige, dem, der følger Paulus og Peter, den, der bredte sig mod nord op mod Lilleasien, mod vest, mod Grækenland og Rom og til Nordafrika. Altså alt, hvad der var, kan man sige, øst for Jordan, de jo gik en krank skæbne i møde. Og dog så er jo noget af Thomas' evangelie med i Nye Testamentet derved, at det efter min opfattelse ligger til grund for dele af Matthæus og Lukas. Ja, hvad er der andre? Ja. Sorteret ind i, eller ja. Om jeg så må sige, at være med til at præge, historien præger. Ja. Thomas' evangeliet er måske så præget mere af øst, i tankegang, indisk tankegang. Det er, nej, ikke indisk. Nej, men jamen, det er præget af jødedommen. Ja, okay. Og mens derimod, det vi har, der er jo for til, kan man sige, den paulinske tolken, det man kalder for hellenisme, ja. Og hele den vestlige tradition. For min skyld kunne man godt have haft to kanon, en der galt for kan man sige, den jødekristne menighed, som gik til grunde, og så en for os andre. Det overhovedet så er jeg glad for eksempel, at vi også har noget uden for kanon, fordi det kan måske berige vores læsning af kanon. Der er nok at tage fat på i hvert fald. Der var et hånd op, en hånd der, ja. Du snakkede om, at i Koran der, nede i dørenfruerne, hvor den blev fundet, altså ved den her borg, og der er blevet fundet kvindegrave. Ja, problemet det er nemlig, der er det så kun om en mands forsamling, dette her. Ja, i nogle tilfælde, der kan der ikke være tvivl om det, men hvis vi læser sådan noget som Damaskus-skrifter og afsted til, så er det også, hvis vi læser Josefus' beretninger, så er det tale om ægteskab og børneopdragelse og handel og jeg ved ikke hvad, og hvordan man skal forhandle og handle med andre. Der bor man ikke bare derude ved Qumran, men man bor over hele landet, altså hele Palæstina. Og så det er derfor, altså det er lidt flimrende. Jeg tror, de tager fejl, dem der regner med, at det kun var en lille kreds oven i købet, slags kloster, der lå derude. Spørgsmålet er, om de overhovedet har boet i den ruin der. Jeg har selv kommet med en lille løsning, som endnu ikke er blevet skudt ned, nemlig ejendommen ud af en slags kursusejendom, hvor man kunne komme til fra det meste af landet, og så måske få frisket op sin jødiske tro. Og der har man kunnet bo i hulerne deromkring, eller man kunne bo i teltet, og så har det måske været en fast stab af folk derude, som kunne tage sig af, kan man sige, en sådan slags kursusvirksomhed. Tro endelig ikke, at sådan noget det er en ny opfindelse. Det kendte man som også til i oldtiden. Overhovedet, når man arbejder med disse oldtidstekster, så må man altså sige, ja, der er intet nyt under sol. Jo, måske nok lidt. Ja? Jeg tror, I skal tale lidt højere. Ja, det kommer an på, hvad du mener. Jeg er selv gået meget ud i ørkenen. Det kommer an på, hvad man mener med guddommen. Altså, der er ganske klart i den... Der er ganske klart en forskel mellem Gud og mennesker i den jødiske tradition. Det er det jo for eksempel ikke, i hvert fald en dele af de indiske. Der sker jo, når man kommer op i det andet kristne århundrede, så sker der en udveksling mellem kristne tanker og for eksempel hindu-tanker. Der ved vi, hvad folk øjensynligt ikke opdager endnu, at der faktisk var brahminer, der gik rundt og prædikede i Alexandria.
men der var rigtig nok også kristne, der var noget langt, langt overøst på. Hvis du læser noget om dette, så læs noget af Hans Joachim Klimkeit. Han har skrevet en bog om Silkevejen, og han har også skrevet en bog, der bare hedder Gnosis. Det hedder det samme på engelsk og tysk. Og der påviser han, at det er en gensidig påvirkning. Men også på modsætningerne der. Jeg tror ikke, i hvert fald ikke en jødisk tradition, der kunne man ikke drømme om, før ved tidernes ende, at man når frem dertil, hvorfra man er kommet. Og det kan man læse i Thomas' evangelie, det er også ved tidernes ende. Hvorfor? Jeg kan altså ikke høre det. Ja. Ja, ja. Jeg har selv haft fornøjelsen at få min disputats anmeldt af en messias prædendent. Han hed Gershom Scholem og troede i sine unge år, at han selv var messias. Han blev senere professor i Jerusalem og ikke messias. Men brugte meget af sin tid til kritisk at gennemgå hele messias-tanken. Der er lige kommet en fremragende bog på engelsk af en mand i Utah, en professor Lenovich, som gennemgår alle de jødiske messias-skikkelser af betydning. Jeg vil ønske, at folk, der skriver rask væk side op og side ned om alt, hvad de ikke ved om disse messias-skikkelser, at de prøver at sætte sig ind i det, han har skrevet. Og der er noget, han gør opmærksom på, at de mest fremtrædende af disse messias-skikkelser, og det er sådan nogen som Jesus, det er sådan noget som Bar Kokhba, og på stykker til, de har enten aldrig selv sagt, at de var messias, eller så kun tøvende accepteret, at andre kaldte dem det. I Nye Testamente er det helt oplagt, at det er meget, meget tøvende, Jesus accepterer det. Det er i Matteus evangelis kapitel 16, hvor han spørger de forskellige disciple, hvad siger folk, hvem siger folk er, og så en foreslår det ene. Elias og Moses, og så sidst så siger Jesus til dem, men I, hvem siger I er? Og så kommer Peter åbenbart med samlet svar fra dem, du er Kristus, den levende Guds søn. Og det forbyder, og det siger han så Jesus til ham, det har kød og blod ikke fortalt dig, men min far som er i himlen. Og det er vel lidt rettende, det har du ikke fra noget menneske, men det har du af guddommelig vej. Men så får de også besked om ikke at gå rundt og sige det til andre. Og denne skyhed er ansynlig noget, der går igen hos, kan man sige, nogle af de der messias-skikkelser, der rager op. Bar Kokhba tilsvarende. Det er ikke dem selv, der finder på det. Jeg skal indrømme, da jeg kendte Gershom Scholem, var ikke klar over, at jeg næsten var sammen med messias. Ja. Vil læse en spændende bog, så læs Ebrej Kløvedals bog om rejsen til Messias, om Shabtai, eller Shabbatai kan man også udtale det, Tvi, der engang i 1600-tallet henrykker det mest af den europæiske jødedom, får dem til at sælge al deres ejendom og afvente tidernes ende, og så rejser han selv stærkt opfordret af ham, der udråbte ham til Messias, Nathanael fra Gaza hedder denne rabbi, så rejser han så til det hellige land, det vil sige, at han bliver standset og arresteret og sat i spillet, da han kommer til Istanbul og bliver tvunget til at gå over til islam der.